Hallo YouTube, og velkommen til. Mit navn er Tonskjold, og i dag står vi inde i Roblox. Vi står inde i Scuba Diving by Quill Lake, tror jeg det hedder. Og det handler lidt om, at man skal ud og dykke, har jeg læst mig frem til. Jeg har faktisk ikke prøvet det endnu. Men inden vi starter dagens afsnit, så vil jeg bare sige, at dagens kommentar, den er fra den lille agurk, og han skriver: du er mega sej, din video er diamant og guld. Og tak for det, tror jeg. Det er noget af en spøjs kommentar, men hey, hvorfor ikke? Men jeg tænker bare, at vi kommer i gang, og så trykker play. Lad os lige se her. Okay, velkommen til Quill Lake. Brug mine arrow keys til at navigere rundt i tutorialen. Eller, brug de her pile til at navigere rundt i tutorialen. Okay. Quill Lake er fyldt med, hemmeligheder, mysterier og elgamle skatte og mørke hemmeligheder og sådan lidt af hvert. Okay. Jo skarpere mit øje er, jo mere er der opleve. Vi skal søge rundt i den her lille, sø, lake, noget. For guldmønter. Og når vi har samlet dem op, så er de i vores inventory, og så kan vi, trade dem ind for at få noget cash, tror jeg. Der er også mange gemte items nede i de her, nede under vandet. Og dem skal vi altså samle, fordi de er meget værdifulde. Og så er der sådan en lille R-en, som betyder, at hvor meget luft vi er tilbage. Ja, det er helt fint nok. Okay, vi skal bare komme derhen for at trade vores coins ind. Jamen, det er bare i orden. Okay, og der er også upgrades derinde, by the way. Og herinde kan vi købe gear upgrades og unikke items og sådan lidt hvert. Okay. Og herover de repræsenterer vores forskellige ting, for eksempel outfit, inventory, etc. Okay. Okay. Der er sådan journaler rundt i det her Quill Lake område, som giver et lille hint om nogle forskellige hemmeligheder. Okay. Og den saver automatisk, og det er rigtig, rigtig dejligt. Men jeg tænker bare, at vi skal komme i gang med en eller anden lille dykker, og det er jo meget nice. Men lad os lige se her. Hvis vi så går herud, der er en quest her, kan jeg se. Okay, lad os se her. Boop. Halløjse, kan du hjælpe mig? Du er en dykker, er du ikke? Jeg har mistet noget i denne her lille lake her. Jo, vi kan godt hjælpe dig. Okay. Hun var ude og svømme, for noget tid siden, og hun kom til at droppe sin, sin kælkiske halskæde i det mudrede areal bag hende. Ja, vi kan godt finde den. Jamen, det er jo... Jamen, okay, hun har mere at sige. Det er en familietingling, og den har været i en familie i generationer. Okay, men jeg tror, det er hernede, vi skal. Hvis vi lige prøver at dykke. Det er i et mudret område. Fik jeg at vide. Hvad er det? Ej, fancy. Jeg tror, at er det hernede. Selvom det viser noget andet på et tidspunkt. Men jeg tror, det er fordi, de har opdateret spillet. Kan vi få R? Ja, det kunne vi godt. Nice. Okay. Det var et mudderområde. Det må være hernede, er det ikke? Det tænker jeg lidt, det er. Det kan da ikke være andet. Altså, hallo? Halskæde? Vi skal passe på, at vi ikke drukner. Men gutter og gutter, kan I lide sådan noget her i Roblox, så må man meget gerne hoppe ned i beskrivelsen, hvor der står et link til det her game mode, og så må man meget gerne hoppe ind og spille det selv. Jeg synes i hvert fald indtil videre, at det er en mega sjovt game mode. Selvom det er første gang, jeg prøver at spille det. Og første gang, jeg er logget ind. Jeg vidste ikke helt, om det var noget værd at lave en video om, men det tror jeg. Jeg tror, det er værd at lave en video om, fordi det her, det er da mega nice. Men det var noget omkring, at det var det her mudrede areal, at hun tabte sin halskæde i. Så må vi jo lige se, om vi kan finde den. Forresten, er nogen af jer, der har prøvet at spille det her før? Det skulle ikke undre mig, hvis nogen af jer derude har prøvet at spille det her før. Fordi... Altså, jeg kan godt stå, hvorfor I havde. Lad os sige det sådan. Ej, der er en fisk. Kan man samle den op? Nej. Øv. Okay. Det her, det er simpelthen et mudret areal. Skal vi... hvad er det? En kikkert. Nice. Okay, så man kan finde sådan nogle... Okay, item den er i min inventory, og vi kan komme hen til, shoppen for at trade den for nogle cash.
Og det var bare i orden. Men jeg vil meget gerne lige finde den der halskæde, hun talte om. Det kunne være ret spændende at finde den i hvert fald. Jeg tror, det er den, gutter og gutterne. Jeg tror, det er den. Blup. Nice, det var den. Men jeg tænker lidt, skal vi ikke lige prøve at udforske det område lidt mere? Hvad er det? Jeg tænker egentlig, vi er nødt til at prøve at komme... Jeg vil meget gerne have opgraderet vores equipment. Men jeg vil meget gerne lige hernede for at se, hvad der er hernede. Der er en skattekist. Der er en skattekist. Lad os lige se, hvad den har at byde på. Øv, den er lukket. Man skal have en skattekiste nøgle. Okay. Vi skal have en nøgle til skattekisten for at kunne åbne den. Spændende. Det vil jo faktisk sige, at der er meget mere til det her spil, end jeg først lige troede. Spændende. Jeg har faktisk også, hvis det ikke skal være løgn, spenderet nogle Robux på noget dykkeroutfit til sådan en game mode her. Nok ikke lige det her, fordi det her, der får man vist armor til at starte. Nej. Han ser ikke ud, som om han har det godt. Men som sagt, jeg har spenderet lidt Robux den anden dag på nogle forskellige outfits, som jeg kan proppe på til forskellige game mode, så vi kommer lidt mere ind i stemningen. I hvert fald til de spil, som ikke har det til at starte med. Og det her spil, det har vi til at starte med, og det er jo rigtig, rigtig dejligt. Men lad os lige se her. Hvis vi kommer ind... han har en pirat-dims. Pirat-outfit. Nice. Okay. Min halskede. Mange tak. Her er der 30 cash. Vi har ikke lyst til at høre om halskeden. Ellers tak. Okay. Lad os lige se her. Der er det en shop. Ja. Og det er den Aqua Briefer. Det er sådan en, som man gør, så man aldrig løber ud af R. Men det tænker jeg, det er fint nok. Det er fint nok, at vi løber ud af luft, fordi så kommer lidt spænding over det. En treasure key, den koster 7 cash, og vi har 30. Jeg tænker, vi køber en treasure key måske. Hvad har vi af backpack slot? Vi har faktisk 3. Okay. Og så måske sådan en her. Har vi råd til den? Den har vi ikke råd til. Jamen, her Leisa. Jeg bare hører, om jeg kunne sælge mine coins. vi kan sælge denne her. Nice. Og vi kan også sælge cashet. Okay, nu har vi råd til den, har vi ikke? Unlock beach fast travel location. Den der. Nice. Så opgraderede vi vores backpack. Hvad er det her? Det er sådan en lille tingeling. Jeg tænker, vi skal også derover kigge. Lad os lige se. Fordi vi har jo stadigvæk 23 cash, vi kan bruge til noget. Hvad er det her? Hvad nu det? Kan vi købe sådan en? Kan vi købe sådan en, så vi kan holde vejret længere? Lad os lige se her. Okay. Lad os lige se. Vi har jo ikke så mange penge endnu. Men lad os lige se. Vi går sådan til ikke købe noget nu. Så jeg tænker bare, at vi går ud. Vi har nemlig en nøgle. Quest item, som har vi ikke nogen af. Okay. Vi er ikke umiddelbart skadet på nogen måde, så jeg tænker ikke, at vi skal købe sådan en hurt. Men jeg kan se, at vi har en skattekist. Det er fast travel. Okay, man kan simpelthen travel hurtigt her. Halløjsa, hun er Cleo, og hun arbejder her på den her dock her. Og man køber en båd for 50, men det tænker jeg ikke, vi gør. Men jeg tænker meget gerne, om ned til skattekisten og se, om den stadigvæk er der, medmindre der er andre, der har været dernede først. Lad os lige se her. Og så er der også noget, der er noget gameshop. Der kan man købe, cash for Robux. Det er faktisk ret dyrt. Det er faktisk virkelig dyrt. 200 cash for 90 Robux, når vi lige sådan fik, ved jeg ikke, mange. Det synes jeg er lidt dyrt, men hey. Så ved man også godt, at det er hurtigere bare, eller ikke hurtigere, men det er værd bare at samle det selv. Men lige til her. Ja, den er der stadigvæk. Nice. Der er også en båd derovre. Fantastisk. Okay, lad os se. Hvad var der i skattekisten? Coins. Der var 10 coins. Hvis nogen af jer kunne høre det, så var jeg nok lidt skuffet der. Der var 10 coins i skattekisten. Jeg havde håbet på skatte, eller... Nå ja, 10 coins, der var også en skat. Men jeg håbede på noget større, jeg håbede på noget... Det ved jeg ikke, et magisk sabel, som viser os vejen til alle skatte i spillet. En silver crown. Okay. En krone af sølv. Det er bare i orden. Jeg tænker, vi skal op efter vand. Jeg tænker, at det vi skal
aim eller gå efter først, kan man sige, det er jo nok, at vi kan holde vejret længere. Det tænker jeg lidt af det, vi skal gå efter. Lad os lige se her. Kan vi komme ud på den anden side? Hvis vi ikke kan det, så skal vi ikke herind. Vi skal ikke herind. Vi skal ikke herind. Vi skal op igen. Og der stod, at et lommelygt simpelthen var anbefalet det areal. Og det kunne også godt forstå, fordi det blev faktisk ret mørkt. Lad os se her. Så vi kan altså ikke komme alle steder endnu, fordi det bliver altså mørkt nogle af stederne. Det er godt at vide, synes jeg. Det er godt at vide. Men jeg synes, at, hvad skal man sige, atmosfæren i det her spil, det er vildt nice. Jeg synes, det er vildt nice, at man kan lave sådan noget her i Roblox. Lad os lige se her. Der er et skib til. Nå, det var ham her, vi fandt før. Men fandt vi overhovedet noget? Der var faktisk en ting, vi ikke fandt før. Det var en Redcliffe. Halskede noget, kan man godt kalde det. Vi skal op. Vi er med at miste liv. Det var tæt på. Okay. Nu ved vi altså, at man kan miste liv, og vi ikke har fuld liv endnu. Men kan vide, om vi regener liv, eller om man skal op og købe den her regen. Der er en skattekiste. Men udover det, så er der også en halskæde, eller noget lignende i hvert fald. Ja, et ankerhalskæde. Der er en med, hvad kalder man det? Ikke et frontskib, men et sejlskib. Hvad skal der med scooter? Noget? Skib? Det var sådan en lille en i hvert fald. Okay, lad os se her. Jeg har ikke engang set, der står en kat. Ah, hvor nice. Nå nej, vi skal ikke snakke med dig igen. Nej! Jeg vil ikke snakke med dig. Okay, lad os se her. Kronen. Nice. Okay. Vi har 79. Wow, det fik vi altså hurtigt tjent ind. Perfekt jo. Lad os lige se her. Scuba gear required. Okay, det er noget med, at man skal refills en scuba gear. Lad os se her. Increase your swimming speed. Dem vil vi egentlig også mange gerne have med. Jeg tænker lige, breath, den tager vi lige først. Fordi den, der står, at den fordobler vores, hvad hedder det, hvor lang tid vi kan holde vejret. Vi skal måske også ind og købe nogle nøgler. Jeg tænker, vi måske købe 2 eller 3 nøgler. Så har vi i hvert fald. Så har vi. Lad os lige se her. Kan vi købe flere nøgler ved dig? Hvorfor kan vi ikke købe flere nøgler ved dig? Hallo? Vi kunne købe nøgler før. Hvorfor kan vi ikke købe flere? Hvad er det for noget? Nu kan vi ikke købe flere nøgler. Nej. Det kan det ikke passe, kan det? Kan vi købe nøgler herinde? Hallo? Kan vi købe nøgler? Nej. Vi kan ikke købe nogen nøgler. Hvad er det for noget? Ej. Var det sådan en one time thing? Eller hvad? Øv. Men det er der ikke meget at gøre ved. Hvad er det her? Det er en østers, men kan man samle den op? Nej, det kan man ikke. Okay. Jeg tænker bare at dykke nedad. Hvad er det her? Kan man samle den op? Nej, okay, det kunne man ikke. Det var bare en gammel radio. Det var også bare i orden. Kan jeg vide, om der er dyr i det her spil, som vil slå en ihjel? Det håber jeg ikke, i hvert fald. Det håber jeg ikke. Det vil være ret skræmmende, men også ret, hvad skal man sige, udfordrende på en anden måde. Hvad er det her? Et karamelliseret æble. Hvor fedt. De smager så godt. Har I nogensinde prøvet at få det? De er lækre. Men lad os lige se her. Der er mønt her. Okay, lad os se. Hvad er det? En Roblox halskæde. Wow. Prøv at tænke, hvis man fik alle de ting, man fik her. Det kunne være vildt nice. Lad os lige se her. Der er en mønt her. Jeg skal lige sådan vende mig til, at vi egentlig har dobbelt så meget, luft. Som vi havde før. Det skal jeg lige vente mig til, men... Haps. Der er sådan en mønt her. Jeg kan vide om tingene, de respawner, eller det er sådan noget, jeg kun kan se. For eksempel skattene, dem kan jeg kun se én gang, og sådan lidt værd. Jeg ved det faktisk ikke. En interessant teori i hvert fald. Men lad os lige se her. Der er også en mønt her. Der er et eller andet herhenne. Det skal vi da også over og kigge på, når vi lige har fået noget luft. Ellers går vi hen og dør. Det kan vi ikke have. Der er et eller andet her. Det ligner et øje af en art. Spændende og alligevel lidt creepy, synes jeg ikke? Det synes jeg i hvert fald. Lad os lige se her. Ja, det ligner et øje af en art. Kan man gå herind, uden det bliver mørkt? Det kunne man godt. Nice. Der kan man lige se alt.
fordi det bugger ud. Ja, okay. Og så... vi kan, der er også en mønt heroppe. Der er en mønt hernede. Den tænker jeg, vi skal tage først. Fordi den er længere nede. Whoopty. Og så skal vi op ad mønten herhenne. Jeg synes, det er lidt ærgerligt, at... man kan bare være zoomet helt ind, og så gå den vej, hvor... Gå den vej, hvor man vil hen. Fordi man kan, ellers så kan man kun svømme lige ud til siden eller opad. Man kan ikke sådan skro svømning. Og det synes jeg er lidt ærgerligt, men der er nok ikke særlig meget at gøre ved det. Det er jo Roblox, når man tænker over det. Der er så her. Vi skal lige hoppe op igen. Og trække vejret. Altså, vi har fundet to ting. Karamelliseret æble, som kun giver 1 cash. Og så et Roblox necklace, som giver 18. Nice. Okay, der er et eller andet der. Så I det? Jeg så det i hvert fald. En seashell crown. Jeg troede, det var en mønt. Og mysterious necklace. Altså, er der noget her? Hallo? Er der noget? Nej. Hvad er det for en lyd? Den lyd, den var vildt creepy. Gud. Prøv at se her. Nej. Jeg tør ikke svømme dernede, hvis jeg skal være ærlig. Jeg er lidt af en bangebuks, når jeg kommer til vandet. Det er også i virkeligheden. Jeg er ikke så glad for dybder. Jeg er ikke så glad for vand generelt. Fordi man ved aldrig, hvad der kan være noget i sådan noget dybt, dybt vand. Som kommer og, det ved jeg ikke, prøver at hapse en i små bidder eller sådan noget. Lad os lige tage. Kan man komme herop eller sådan noget? Det ved jeg ikke helt. Jeg tænker bare, vi svømmer den her vej i stedet for. Jeg tænker måske også, det er på tide, at vi tager tilbage for at få solgt noget mere. Der er en mønt her. Whoopty. Kan vide, om der er noget af de her huller her? Hallo? Bliver det mørkt? Nej. Det er jeg glad for. Der er en tynde med noget på. En snedronningens halskæde. Det var spændende fund. Hvad er den værd? 16. Wow. Okay, så halskæden er cirka 16 til 18 værd, sådan lidt værd. Det er jo rart nok at vide, kan man sige. Lad os lige se. Her har vi ikke været. Der er en halskæde. Haps. Og det var en gylden VIP halskæde. Nice. Okay. Men der var noget heroppe, som jeg gerne vil op og tjekke. Gemmer du på et eller andet kæmpe monstrum af en statue under vandet? Nej, det gør han ikke sådan, vel? Det tror jeg i hvert fald ikke. Jeg ved, at man kan hoppe op på ham. Gemmer han sådan noget? Gemmer du noget? Han er helt ul inde i. Jeg tror ikke, at man gemmer noget. Nå, altså. Men gutter og gutter, jeg håber virkelig, I nåede det afsnit, fordi det her, det kunne helt klart være noget, jeg kunne optage mere af, fordi det er vildt sjovt, det er det altså. Lad os lige se her. Hvis vi så kommer herned. Hvis vi så ligger... der var en skattekiste, men vi kan ikke åbne den. Vi har i hvert fald ikke været henne med den. Lad os lige se, om den er lukket. Den var så ikke lukket, Torben. Du er en klods nogle gange. Men der var vist mønter i, tror jeg. Der var lidt mønter i. Okay. Og så kan man trykke på de forskellige ting. Eller holde markøren over. Spændende. Men jeg tænker, vi skal herind. Og så få solgt nogle ting. Okay. Lad os se. Sælg alt. Mega nice. Vi har mange, mange penge nu. Men, gutter og gutter, kunne I lide det afsnit, så må I markere og smide like. Kunne I ikke lide at smide dislike. Udover det, så husk at smide en sød eller en konstruktiv kommentarfelt. Og så fortæl mig, om I vil se mere af det her. Det kunne i hvert fald være vildt, vildt nice. Så ses vi ellers i næste afsnit. Mit navn er Tonskold, og det var en fornøjelse at underholde jer. Hej hej.